Ja, vi skal lige... wait. Ja, okay. Vi skal lige recorde en hacker her. I kan se Antifire og lidt Killover. Faktisk bare til det her. I kan bare lige se F5. Okay, ja, han har nok ikke Killover på lige nu. Okay, der kommer en teammate gapper bare lige en gang her. Vi recorder bare lige logget her igen. Som I kan se stadig Antifire. Og... Nå, men jeg recorder ham bare lige nu, drenge. I skal bare lige se, at hans teammate hacker logget over, ikke? Hvor han er Luckyboy. Det ved godt, det var en. Hvor han er Luckyboy henne, så jeg lige kan recorde ham. Han er her. I kan se, jeg slår ham en gang. I kan se mit svært, det er faktisk begge to. Hvis vi kan bare lige prøve at skyde med flameboom. Se, så går de sgu ud lige efter. Var det også no knockback, det der? Nej, jeg ved ikke, om det var no knockback, men det, han er i hvert fald kill over, som lige så der. Holy, ja, no knockback. No knockback og kill over. Jeg dør nu. Jeg løber sgu bare lige. Jamen, jeg bliver sgu slået af. Jeg er halv liv. Og ja, jeg kommer op med halv liv. Nå, men så blev han sgu også lige recordet.